det er det sjove for Ninjago. Jeg går ud og stjæler min Ninjago-sværd. Kan I se det? Jeg går med. Må jeg gerne det? Det er så godt. Så godt. Ninjago! Kan stay? Crocsner! What's the table? Samantha. Aria. Og så kom Cole frem. Og Kim. Og kom til at kæmpe imod ham der. Kan I se? Vent. Jeg viser lige luften, okay? Jeg kan ikke anderledes. Wow. Ninjago! Og så skal Kai mod ham. Ild. Wow. Og waste. What? Wow. Og så kom knoglemanden og stjal noget. Sådan her. Så. Jeg har stjælet hans sværd. Hov, hvor er mit sværd? Du må låne mit. Så lånte han det. Og så kiggede om de der, og så kiggede han, om ham jeg har taget sværd. Det er ham, der har taget mit sværd. Så kig det sådan. Og Cole fik sit sværd igen, og han var glad for det. Og så kæmpede han videre imod skelettet, for det var rigtig stærkt. Han faldt lige. Au! Ninjago! Ja! Vi bliver nødt til at være. Vi bliver nødt til at være sammen. Imod dem her. Og så blev Cole ond. Cole blev ond. Cole blev helt ond. Mit sværd gik i stykker. Tag det fast igen. Det er helt glemt. Så. Kommer han bare. Og sådan er det.